tænder lige for strømmen. Ja, det gør du bare. Og røgslys på. En baglygten. Hey! Sådan. Så langt, så godt. Vores motorcykel er nu færdig, og den skal prøvekøres. Vi har lige ved nu vores deadline, så jeg håber virkelig ikke, der går noget galt. Kæft, hvor er det lækkert, mand. Hej, Patrick. Hvad så? Hvordan går det? Det går godt. Kig. Det er sgu et meget fint resultat. Det har været helt sindssygt, det her proces at komme i gang med det, og så også bare bygge lige en motorcykel, sådan hive lige ud af røven, ikke? Jeg er så tilfreds. Den ligner rigtig meget motorcyklen fra Days Gone. Hvis man kigger på alle detaljerne og lige træder skridt nærmere på motorcyklen, så kan man virkelig se, hvad det er for noget Fabian har gjort. Og det er jo spænder ud fra alt det, som Raquel har lavet forarbejdet på, og samlet af de forskellige designs og samlet inspirationen, som Fabian fuldstændig har udført til punkt og prikke. Du får æren. Skal jeg starte? Ja. Gør det, mand. Fedt. Virkelig, du er så sej.